Vi lavede øvelse 8-2-2 sidste fredag, og det er jo noget med snitkurver, og den vil jeg prøve at gennemgå her. Vi har her en funktion af to variable, som hedder fx, y er lige med x i anden plus y i tredje. Og så skal vi bestemme forskriften for snitfunktionerne, hvor x er lige med minus 1 og hvor y er lige med minus 1. Så skal vi tegne graferne for de to snitfunktioner i et todimensionelt koordinatsystem, og endelig skal vi tegne grafen for funktionen af to variable, og så kigge på, hvordan snitfunktionerne ligger på grafen. Og vi starter med at kigge på forskriften for den snitfunktion, hvor x er lig med minus 1. Det vil sige, at jeg sætter minus 1 ind på x's plads. Så kommer der jo til at stå minus 1 i anden plus y i tredje, og det er jo 1 plus y i tredje. Tilsvarende for fastholdt y er lig med minus 1. Så sætter jeg minus 1 ind på y's plads, altså her, der får jeg x i anden plus minus 1 i tredje, og det er jo det samme som x i anden minus 1. Så det er altså de to forskrifter for snitfunktionerne. Nu skal jeg så prøve at tegne graferne for de to snitfunktioner i et todimensionalt koordinatsystem. Det vil altså sige, hvor den ene akse er z-aksen, funktionsværdien, og den anden er y for den ene af funktionerne. For den her, og for den her har vi en x-akse og en z-akse. Men jeg starter lige med at definere min funktion. Og egentlig kunne jeg godt tænke mig at se lige, hvordan den ser ud, så jeg bliver ikke bedt om det, men det kan jeg lige gøre. Så her kan vi se, at det ligner et eller andet flyvende tæppe her. Og nu skal jeg kigge på den første snitfunktion der, hvor x er lig med minus 1. Så den døber jeg lige h af y, for nu er det jo kun en funktion af y. Så den kommer til at hedde h af y er lig med y i tredje plus 1. Det var den, vi havde heroppe. Og nu vil jeg så gerne se, hvordan den ser ud, så det gør jeg ved hjælp af plot h af y. Og nu skriver jeg grid lines, fordi jeg gerne vil have termen. Og nu kan vi se, her har vi altså funktionen h af y. Vi har y hen ad den normale x-akse, så det jo kalder vi den første aksen, og vi har funktionsværdierne opad her, z-værdierne her. Så det var altså den første af snitfunktionerne i et todimensionelt koordinatsystem. Så gør jeg det samme for grafen for, hvor y er lig med minus 1, og den kalder jeg i af y. Eller i af x skal jeg selvfølgelig kalde den, fordi nu er det jo en funktion af x. Så i af x er lig med x i anden minus 1, og det var jo det udtryk, vi fandt herop. Og jeg definerer det. Og fuldstændig på samme måde som før, så vil jeg have det plottet ved hjælp af plot i af x. Og så vil jeg gerne have gridlines med os. Og den ser sådan her ud, og det kan vi jo se, det er en parabel, og det passer jo også x i anden minus 1, det er jo en parabel. Så det var de to snit, graferne for de to snitfunktioner. Nu skal jeg så tegne grafen for f, og så finde grafen for de her to snitfunktioner på graferne, eller på grafen. Så jeg plotter lige grafen igen. Nu har jeg bare sat intervallet fra minus 3 til 3, før havde jeg fra minus 5 til 5, både for x og y. Men den ser sådan her ud, og vi kan jo dreje lidt på den, så det var det her flyvende tæppe. Og hvis vi kigger på x, eller den snitfunktion, hvor y var lig med minus 1, så er det altså den her graf, der ligger her. Og hvis vi går, hvordan ligger den? Jamen, den må jo ligge et eller andet sted hernede. Nu skal vi lige have fat i x-aksen, den vi har liggende der. Så det må være den, der ligger et eller andet sted her ved minus 1. Det må være den, der ligger der omkring. Den ser ikke så stejl ud, fordi vores x-værdier går jo ikke så langt ud her, og skalaen på y, eller på z her, ser også anderledes ud. Men den må ligge et eller andet sted her. Vi prøver at tegne den ind lige om lidt. Tilsvarende for y, så er det jo den, vi havde herop.
Det må være et eller andet, det må være noget af det, der ligger der. Og det er snitfunktionen, der ligger her. Men lad os prøve at tegne dem ind på selve funktionen. Så nu indlæser jeg først ved plot-menuen. Og så definerer jeg f af x, y, altså den her funktion, vi lige har taget her. Og fik jeg defineret den før? Det skal jeg lige se en gang. Det gjorde jeg heroppe, så den er defineret. Så det er godt nok. Så der får vi også den samme funktion en gang til. Så definerer jeg også min snitfunktion h og y, og den kalder jeg p2. Og det er den, der ligger der. Og det samme med den snitfunktion, der hedder i af x, og den kalder jeg p3. Så nu har jeg altså både min funktion har to variable. Jeg har den ene snitfunktion og den anden snitfunktion. Og nu kan jeg så prøve at tegne dem sammen, og det kan jeg jo gøre ved display, altså p1, p2, p3, fordi at nu har jeg defineret funktionerne med p1, p2, p3. Og så ligger de altså her, og det er måske lige svært at se, så jeg kan lige gå hen og køre den her op. Så den, der hed i af x, det er den, der ligger her. Og den, der hed i af y, det er den, der ligger her. Og det er jo den, vi har liggende her. Eller h af y hed den, ja. Så det er den, vi har liggende der. Og den, vi har liggende her, i af x, det er den, der ligger her.